Hvordan skriver jeg aktiv i stedet for passiv? I løbet af de næste fem minutter, der vil jeg vise dig en metode til, hvordan du let kan skifte fra, aktiv, eller fra passiv til aktiv, uden at gå i stå i dit skriveflow. Et tip er, at det handler om at tænke på en anden måde, end du har gjort hidtil. Hvis du gerne vil have mine noter til det her, hvis du har svært ved at huske alt, hvad jeg får sagt i videoen her, så skriv lige en kommentar, så sender jeg den til dig i en privat besked. Mit navn er Lene Dybdal, og jeg er selv forfatter, og så er jeg underviser på Skriverejsen, hvor jeg har undervist mere end 1000 kursister i at skrive fiktion efter den metode, som jeg kalder fem faser fra idé til færdig bog. Og så er jeg din yndlingsskriveunderviser online. I dag, der får du mit tip til, hvordan du får dit sprog til at flyde bedre ved at ændre fra passiv til aktiv, og det er det, vi skal se på her lige om lidt på tavlen. Og øh, det første, jeg vil sige til dig, det er et skift i din tankegang. Øh, og vi skal selvfølgelig også have styr på, hvad betyder aktiv, hvad betyder passiv. Det starter vi lige med, øh, for lige at vise, hvad forskellen er. Så aktiv, det er, når der er nogen, der gør noget aktivt i din sætning. Øh, hvor passiv det er, at din hovedperson bliver udsat for noget. Altså, hvor jeg skriver bliver her. Så et øh, eksempel, det kunne være, at øh, Peter bliver blændet af bilens lygter, for eksempel, så bruger vi en passiv konstruktion, fordi vi bruger bliver blændet. Det er passiv. Hvis jeg skal ændre den til aktiv, så skal jeg simpelthen finde ud af, hvem er det, der gør noget i den her sætning? Er det Peter, der gør noget? Nej, for det er ham, der bliver udsat for det. Så øh, hvis vi skulle ændre den sætning, så ville den altså lyde, bilens lygter blænder Peter. Altså sådan meget forsimplet sagt. Øh, og der kan I så gennemskue håber jeg at bilens lygter er dem der gør noget i den her sætning. Og øh, jamen, hvis jeg hele tiden skal tænke over det der alene, så går jeg jo stå med at skrive. Det er min læser bekymret for eller min seer øh, som har skrevet det her spørgsmål til mig om hvordan man ændrer fra passiv til aktiv. Øh, men mit tip er at tænke det på en anden måde, så øh, fordi det handler faktisk også noget om show don't tell det her, altså at man viser hele tiden, hvem der er i aktion. Auks så hvis du forestiller dig, at du er ved at se en film, eller du deltager i et computerspil, øh, og skal beskrive, hvad det er, du ser på skærmen, så kan du sige, at okay, han går derhen, øh, hun rækker ud efter noget, eller øh, han giver hende en pakke, hvad det nu end kunne være. Så hvis man hele tiden taler i, hvem der gør noget, øh, så så bliver det et mere aktivt sprog, og øh, så bliver det ikke passivt, og passivt er nemlig tit kedeligt at læse i sig i fiktion. En anden ting, som øh, man også kan se, hvad der er passivt, det er faktisk, når man bruger passiv S. Så for eksempel, bogen skrives af forfatteren. Det siges, at hun er meget smuk for eksempel. Så det, siges, det, der sker i sådan en passiv konstruktion med en S-passiv, det er, at vi kan ikke gennemskue, hvem er det, der siger, at hun er meget smuk. Er det, man kunne jo bare sige, at folket synes, hun er meget smuk, for eksempel, hvis det var om en prinsesse eller et eller andet. Så undgå den her med bliver eller S, så har du øh, så ved du i hvert fald, hvor du skal gå hen og kigge bagefter, hvis du har en tendens til at bruge den her passiv konstruktion. Okay, så er der noget med, hvordan, hvilken effekt har det her på din tekst? Det kommer sådan lidt an på, om du bruger det bevidst eller ubevidst, som jeg har skrevet på min tavle her. Hvis du bruger passiv bevidst, så har du nok ikke det helt store problem, fordi så ved du godt, når du bruger passiv, når du bruger aktiv, og så bruger du det som et virkemiddel i din tekst. Men hvis du bruger det ubevidst, så er det sådan et lidt større problem. Forskellen mellem de to, det er, at hvis man bruger det bevidst, så skjuler man faktisk information for læseren. For eksempel det siges, at hun er smuk, så har vi skjult, hvem er det, der siger det. Øh, men hvis man bruger den her passive konstruktion, og man ikke rigtig er klar over, at man gør det, så fremstår man faktisk usikker over for læseren, fordi så er det, som om man ikke selv ved, hvem det er, der gør eller siger noget i den sætning. Så det håber jeg, at I øh, kan forstå forskellen på. Hvis du gerne vil have mine noter til det her, så skriv lige en kommentar, så sender jeg det til dig, og så vil det også sådan fremstå mere klart på papir, hvad det hele går ud på. Du må også rigtig gerne trykke subscribe på min YouTube kanal. Det hjælper mig med at nå ud til flere. Give videoen et like, og så ses vi i den næste video. Hej hej!